Har du nogen gang vågnet op og kænt, at noget var anderledes? Ingen smerte, ingen skade, ingen blåmærker. Men da du lente dig frem for at knytte skoene dine, eller rejste dig fra stolen, føltes benene tunge. Ikke vondt, bare uvant trøtte. Du stopper et øjeblik og tænker, var det altid slik? Har kroppen blidt trægere? Disse forandringer sker ikke pludselig. De snikker se på, langsomt og stille. Pludselig virker hverdagslige bevægelser mere krævende end før. Og sandheden. Ætterfyldte. 5-10 år begynder muskelmassen at forsvinde, ofte uden at man mærker det. Det er ikke bare alderen, som tager dig igen. Det er et medicinsk fænomen kaldt sarkopeni, da muskelvæv brydes ned og energien og balancen svækkes over tid. Men det, som chokker de fleste, er, at vanlige matvarer, du spiser hver dag, faktisk kan forværre dette tapet. Mat, du har stolt på i årevis, kan være det, som stjæler styrken din. I denne videoen skal vi afdække 5 vanlige matvarer, som sagte, men sikkert svækker musklerne dine. Hvis du føler dig mere sliten end før, stræver med at bære handleposer, eller synes trappene har blivet tyngre, kan det du lærer i dag blive vendepunktet for helsen din. Første. Hvidt brød og raffineret mel, du kender rutinen. Morgensolen skinner ind køkkenvinduet. Du rister et par skiver brød, smører på syltetøj, hælder op kaffe og starter dagen. Men det mygge hvidte brødet skjuler mere, end det smager. Brødlaget af raffineret mel, som lof, pasta, kager, er fattige på fiber og næringsstoffer. Alt det kroppen trænger, er fjernet i processen. Tilbage står raske karbohydrater, som spiges blodsukkeret dit næsten umiddelbart. Insulinet strømmer, kroppen stresses. Og denne ustabile rytmen skaber betændelse. En stille trussel, som gradvist bryder ned musklerne dine. Og mens du kanskje spiser nok proteiner, klarer ikke kroppen din at bruge dem effektivt. Musklerne får ikke det, de trænger. Over tid fører dette til trøthed, muskelsvind og dårligere restitution. En tur i nabolaget gør dig slitten. Trapper føles som en fjeldtur. Og værre. Slikke diæter øger risikoen for insulinresistens og type 2-diabetes. Både tjent for at fremskynde muskeltab. Hvad bør du gøre? Byt ud hvidt brød med grovt brød, rugbrød eller surdejsbrød. Vælg fuldkornspasta eller linsebaserede alternativer. Kombiner måltidet med rent protein, som kylling, fisk eller bælgfrugter. Og sunde fedtkilder som olivenolie, nødder og avocado. Hver bit du tager kan enten svække dig eller styrke dig. Valget er dit. Andre frugtjuice. Et glas appelsinjuice virker uskyldig. Det er jo frugt, ikke sandt? Fuld af vitamin C. Bra for immunforsvaret. En god start på dagen. Men sandheden. Frugtjuice indeholder næsten like mye sukker som brus. Og den mangler det vigtigste. Fiber. Når du presser frugt og fjerner frugtkøttet, mister du det, som bremser sukkeroptaget. Juicen går ret i blodet som en sukkerbombe. Blodsukkeret går ret til værs og crasher like raskt med påfølgende træthed og energitab. Over tid svækker slike svingninger muskelhelsen din. Desuden bearbejdes frugtsukkeret, fruktose, i leveren, og for mye kan føre til fedtlever, specielt hos ældre. Og kanskje mest lumskt af alt, juice mætter ikke. Du kan drikke sukkeret fra 4 appelsiner og fortsat være sulten. Men spis en hel appelsin med fiber, og du stopper naturligt. Hvad er alternativet? Spis frugten hel. Lag smoothies med hele biter, inkluderet skal og frugtkød. Kombiner sødt frugt med bær. Drik vand med citron eller urtete om morgenen. Disse valgene giver kroppen ro og musklerne støtte. Tredje bearbejdet kød. Mange ældre tyr til kød på læg. Det er raskt, salt og fuldt af protein. Men under overfladen skjuler det sig mere en smag. Skinke, pølser, bacon og salami indeholder konserveringsmidler og nitritter, som holder køttet pænt i farven og frisk længere. Men i kroppen kan disse stoffene forårsage oxidativt stress, skadelig for celler, inkluderet muskelvæv. I tillæg fører disse produkterne til kronisk betændelse, noget som gør det vanskeligere for kroppen at reparere og bygge muskler.
Det stopper ikke der. Bearbejdet kød er ofte fuldt af umættet fedt og til og med transfedt, som reducerer blodcirkulationen og hindrer næringsoptag i musklerne. Og saltet? Det tapper cellerne for vand og gør musklerne stive, vonde og mindre spændstige. Løsningen? Vælg rent kød, grillet kylling, biff, kalkun. Inkluder fedt fisk som laks og sardiner for omega-3. Æg er en superkilde, proteinrigt, rimelig og let fordøjelig. Prøv også linser, kikærter og bønner. Du trænger ikke kutte alt med én gang. Byt en skive kødpålæg med et æg, en grøntsagsret eller fisk. Små steg bygger stor forskel over tid. Afslutning. Din styrke er din frihed. Nu ved du. Raffineret brød stjæler næring. Juice oversvømmer kroppen med sukker. Bearbejdet kød svækker musklerne indenfra. Disse matvarerne er vanlige, tilgængelige og sjældent udfordret. Men de kommer med en pris. De tager sagte på styrken din. Heldigvis er det aldrig for sent at snu. Kroppen din, selv i 60, 70 eller 80 årene, kan fortsat tilpasse sig. Den kan bygge, heles og blomstre. Alt den trænger af smarte valg og lidt indsats. Spis ægte mat. Vælg hælkorn, naturlige proteiner og sunde fedtstoffer. Byt raske løsninger med langsigtig næring. Tænk efter. Hvad står i dit køleskab akkurat nu? Hvad overraskede dig mest? Og hvad er en lille ændring, du kan starte med i dag for at støtte styrken din? For styrke handler ikke bare om muskler. Det handler om frihed, uafhængighed. Om at gå uden støtte, bære dagligvarer selv, rejse dig uden smerte og leve dagene din fuldt og frit. Del gerne dette budskabet med nogen, du er glad i. Sammen kan vi vise, at det at blive ældre ikke betyder at blive svagere. Det betyder at leve klokkere, stærkere og mere bevidst.